Hej, det her det er mig og min hest Picasso, og her er vores historie. Det her det er det første billede, jeg fik af mig og ham. Lige efter billedet var taget, der stak han af og ødelagde helstekæden. Picasso han har altid været sin egen. Var du for hård ved ham, så ville han med 100% sikkerhed sige fra. Jeg startede desværre ud med at have et forkert syn på Picasso. Jeg så ham som en stævnehest og et springbræt for mig til at kunne komme videre. Det lyder forfærdeligt, men jeg startede ikke ud med at have kemi med Picasso. Jeg havde en drøm om at skulle starte DM for fjordheste i spring, så jeg gik i gang med at træne. Det var ret spændende for mig, for jeg havde kun startet 70 cm i spring førhen, og at skulle op og springe 85 cm, det er stort for mig. Jeg er ikke en frygtløs-rytter. Men takket være Picasso blev vi hurtigt kvalificeret til DM. Vores træning op til DM bestod i at skulle springe 90 cm i banen med masser af fyld, hvilket ikke altid var lige nemt for mig og Picasso, og det gik tit galt for os. Mig og Picasso, vi pressede os selv rigtig meget, hvilket også gjorde, at vi begyndte at arbejde rigtig meget som et team, og vi gjorde tingene sammen. Da dagen endelig kom, var jeg klar til at pakke mine ting og tage hjem igen, fordi jeg var så bange for at skulle ride den her bane med trækkombination og vandgrav, og springbanen var slet ikke et sted, hvor jeg hørte hjemme. Men jeg red ind, og jeg gjorde mit bedste, og Picasso han reddede mig utallige gange. Jeg red de første 3 runder af DM. Den 4. valgte jeg at melde fra. Jeg fortryder ikke et sekund, at jeg gjorde det, for jeg kunne mærke, at vi bare ikke skulle mere. Efter DM holdt jeg en pause på 3 måneder med al ridning. Da vi endelig var kommet i gang med at springe igen og skulle ud og starte mit allersidste stævne som ponyrytter, sker der desværre noget ret alvorligt. Picasso han stejlede op på trailerrampen og landede på min fod. Derefter så han sit udsnit til at stikke af ind imellem trailer og stald. Jeg nåede lige at få fat i ham, og han vendte hurtigt rundt. Derinde imellem, der var ikke meget plads. Og i processen, der skar han desværre noget benet op. Jeg kan huske, jeg stod der i stævnetøj, helt ude af mig selv, med min bedøvede ven i armene. Det var en forfærdelig oplevelse. Jeg kunne huske, at jeg måtte skridte min rosenparade igennem. Picasso han havde forbindingen på den ene ben, og jeg red rundt med tårer i øjnene hele vejen igennem. Heldigvis blev Picasso ret hurtigt god igen, og vi gik i gang med at springe højt igen. Men desværre så var det ikke så længe, før at mig og Picasso vi måtte begge to ned og smage sandt. Det var noget af det mest frustrerende, jeg har prøvet. At få taget alt håb om at komme i gang med at springe igen, og blive glad for at springe igen fra mig. Jeg gik i gang med noget dressurridning, og førhen havde jeg kun startet LC på ham. Men jeg tænkte, at det var på tide at starte noget LB. Dagen, hvor vi skulle ud og starte vores allerførste LB, der kan jeg jo tydeligt huske, at jeg var ude i badet, og så bankede min far lige pludselig på døren og sagde, Picasso han har fået kolik. Jeg kunne bare huske, at det eneste jeg tænkte, det var, at nu er det nu. Nu skal han dø, eller et eller andet. Jeg blev op hele natten og gik tur med ham hver halve time, indtil mine forældre sagde, at vi skulle give ham ro.
Men jeg kunne ikke falde i søvn alligevel. Og jeg var i hvert fald ikke den første, der gik ud i stald den morgen. Jeg var så bange. Picasso kom så, og vi gik i gang med stævnerne igen. Men alle de ting, der skete, det gjorde, at jeg mistede lysten til overhovedet at springe på ham. Jeg gik lynhurtigt i gang med LA-klasserne på ham i dressur, hvilket egentlig gik ret godt. Jeg vandt et par klasser, og ja, det hele var egentlig ret godt i et langt stykke tid. Og jeg nåede fra LC til LA6 på 2 måneder. Jeg begyndte faktisk at håbe lidt på, at jeg kunne komme til DM i dressur i år. Jeg kan huske, at mine forældre syntes, at det var en dum ting at gå så hurtigt frem. At gå direkte fra LC til LA, det er rigtig svært. Ugen op til min allerførste LA6 var en rigtig svær uge. Jeg startede ugen ud med at finde ud af, at smeden har beskåret Picasso lidt for meget, og Picasso dermed har ømme såler. Så Picasso han haltede en hel del, hvilket gjorde, at han fik 4 fridage. Jeg nåede at ride ham 1 gang, inden at jeg skulle ud og starte min allerførste LA6 på ham. På trods af det, så ender vi ud med at få vores kvalifikation. Vi rider til 65% i LA6. Weekenden efter skulle jeg ud og ride mit allerførste stævne som hesterytter mod de store danske varmblod. Og jeg skulle ud og ride LA5 og LA6. Og jeg ender med at vinde LA6 med 69%, og dermed er jeg kvalificeret til DM. Da jeg fandt ud af, at jeg havde reddet til 69% i en LA6, begyndte jeg faktisk at fælde nogle tårer. For alt, hvad vi har været igennem, så synes jeg, at det er fortjent. Picasso er, uanset om det er en springbane eller en dressurbane, altid klar på at gøre sit bedste for at gøre rytteren glad. Og det er virkelig en kvalitet, som jeg har nydt rigtig godt af. Og det er derfor, jeg elsker Picasso.